Spanien spillede fantastisk i åbningskampen mod Portugal. Nu gælder det så Iran, og jeg sad og kiggede lidt på statistikken, hvor de gav mange chancer væk i Iranerne, selvom de kun tabte med 1-0. Det bør jo blive en spansk sejr, sådan som, som vi forventer, eller hvad? men det er jeg ikke i tvivl om. Altså, Spanien er et fodboldhold, og vi, vi egentlig et eller andet sted, så, så ser de langt bedre ud, end vi også kunne forvente. Øh, og, og ser sultne ud, og ser klar ud til den her, og selvfølgelig øh, har de lidt svært ved at holde Cristiano Ronaldo. Men de har altså ikke nogen Cristiano Ronaldo i Iran, det må vi nok erkende. Så altså, jeg er ikke i tvivl om, at Spanien de, de, de vinder med, med, med et par stykker, og i hvert fald holder nullet, om det så bliver 1-2-0. Det er ikke så vigtigt, men Spanien, Spanien vinder og holder nullet. Det tror jeg egentlig, han har ret i. Men Jeg, jeg, efter led, så sådan et, et alternativt spil, for at om der var et eller andet sted, der havde, havde værdi. Og det giver også 1,75, hvis Spanien har bolden 70 procent af tiden. 70 procents boldbesiddelse. Iran havde ja. kun bolden 36 procent mod... Øh, Præcis. <laughs> mod Marokko, ikke? <laughs> ja, 36, ikke? Jeg tror ikke, de vil have den. jeg tror faktisk ikke, de vil have den. Det giver 64 procent til Marokko. Skulle Spanien ikke kunne snige sig 6 højere? Øh, åh, <laughs> det tænker jeg. 1,75 på det. Ja. Jamen, jeg har også vidt ud til Spanierne, så skal man finde den kombination. Skal det være en sejr til 0? Hvad? Jeg tror, de vinder begge halvleje. Sådan et, et mål i begge halvlej, så, så er det nok. Det giver 2-10, fordi de, de gav altså rigtig mange chancer væk imod mod, mod Marokko. Nu kommer så Spanierne. De skal nok butte hen over Iranerne. Sikker spansk sejr over Iran.